Hej og velkommen til Sofus' træningsprojekt. Jeg vil starte med en lille introduktion til forløbet. På idræt C-niveau skal man som elev udføre et træningsprojekt, hvor man forsøger at øge egen kondition og fysisk ydeevne. Træningsprojektet indledes med en kubetest, hvor man som elev så får målt ens kondition indirekte. Derefter så begynder selve træningsprojektet, hvor vi ved hjælp af en træningsplan og træning for de 8 uger forsøger at opnå opstillede mål af egen fysisk levering og kondition. Og afslutningsvis så udfører eleverne så endnu en kubetest, hvor konditionen så igen måles indirekte, og så kan man så sammenligne og konkludere forbedring og udvikling. Personbeskrivelse. Jeg startede forløbet den 10.8.2023. Jeg er 19 år gammel, jeg er 1,93 høj, jeg vejer 70,4 kilo, jeg har en BMI på 18,89, hvilket sige, at jeg er normalvægtig. Og første gang vi lavede en kubetest, der løb jeg 2.300 meter, og det gav mig et kondital på 40, hvilket vil sige, at jeg lå under middel, og jeg har en hvilepuls på 60. Så kort beskrivelse af livsstil. Jeg har en forholdsvis varieret kost, bestående af både protein, kulhydrater og grønt. Til gengæld så mit søvnmønster en lille smule kompromitteret. Jeg som regel har en fin søvn på 8 timer, men jeg kan godt udfordre min søvnlængde og kvalitet. Og det er fordi, at jeg typisk drikker 1-2 gange om ugen, hvor jeg så også drikker forholdsvis igennem. Og på daværende tidspunkt, da jeg startede forløbet, så motionerede jeg måske 1 eller 2 gange om ugen, men det var typisk noget styrketræning, eller noget boldspil med nogle venner, og derfor så var der ikke den store træning af min kondition. Og så målsætning for træningsprojektet, det er, efter jeg havde lavet min kubetest, så ville jeg gerne opnå en stigning af mit kondital på mindst 2, og så ville jeg også være i stand til at løbe mindst 5 km med en hastighed på 4 minutter og 50 sekunder per kilometer. Og så havde jeg nogle subjektive mål, der bestod af, at jeg ligesom før gerne ville føle, at jeg var i god form, og jeg faktisk nyder at løbe og nyder at udfordre mig selv i forhold til min kondition, fordi at jeg ved, at før i tiden, da jeg havde det på den her måde, så øgede det mit overskud, og det øgede bare min generelle velvære. Træningsteorien. Kroppen den arbejder som alt andet ved hjælp af respiration. Det er den proces, der leder til energi, så musklerne og kroppen kan udføre et stykke arbejde. Og der findes 2 måder, som kroppen kan arbejde på, og de afhænger både af intensiviteten og typen af arbejdsudførelse. Og den ene måde, som kroppen kan arbejde på, det er aerobt, hvilket vil sige, at musklerne de danner ATP, eller adenosin-trifosfat, ved hjælp af iltkrævende respiration, altså de bruger oxygen, og det foregår i cellernes mitokondrier, hvor der enten dannes ATP ud fra forbrænding af kulhydrat eller glukose, eller fedt, og i nogle tilfælde protein. Derfor så er det i tæt sammenspil og meget afhængig af hjerte-lungekredsløbet, og især kapillærerne i kroppen, som så kan diffundere røde blodlegemer, altså oxygen ud til mitokondrierne, som så kan udføre aerob respiration. Og derfor så spiller mitokondrierne selvfølgelig også en kæmpe rolle i forhold til de aerobe processer. Og den anden måde, som kroppen kan arbejde på, det er ved hjælp af anaerobe processer, der i modsætning til den aerobe respiration udfører dannelse af ATP uden brugen af ilt. Og det sker også ud i cellerne, hvor at man enten spalter kreatinfosfat, der så gendanner ADP til ATP, eller glykolyse, der så genopbygger ATP ved hjælp af nedbrydelsen af kulhydrater eller glukose til laktat, som er mælkesyre, men den her gang så bare uden for brugen af ilt. Og hvis man laver et fysisk arbejde, hårdt fysisk arbejde i kortere intervaller, som er meget intenst, så vil de anaerobe processer dominere, og så forbruger man så cellens lager af kreatinfosfat til gendannelsen af ATP, og man nedbryder også glukosen via den anaerobe respiration. Og når man så på et tidspunkt har nedbrudt hele lageret af, glukose, eller glykolyselageret, så vil den her laktat så blive genoprettet til glukose i leveren, i leveren, hvilket er en aerob proces, så man bruger altså ilt her, og på den måde så kan vi ligesom se, at hvis man laver et længere stykke fysisk arbejde, så vil kroppen så være nødsaget til at gå over til en aerob levering af ATP'en og udførelse af arbejde.
Og når man derfor så har et arbejde som blandt andet en 5 km løb eller en Cooper-test, så benytter man altså både de anaerobe og de aerobe processer. Den dominerende, det vil så være de aerobe arbejdsformer med en udnyttelse på 75%, mens de anaerobe processer, de ligger på 25%. Og det har jeg så også tilrettelagt min træning efter. Hvis vi kigger her. Og en af de træningsformer, som jeg har valgt, det er blandt andet træning over en længere periode, men ved en lavere eller moderat intensitet. Og det er så en aerob træningsform. Og ved at udføre den træning, så opnår jeg både bedre stofskiftekondition, og altså musklernes evne til at udnytte ilten og bortskaffe affaldsstofferne, og så får jeg også en bedre udholdenhed. Og det ses i form af, at man blandt andet får større glykogenkamre og flere og større mitokondrier og flere kapillærer i musklerne. Årsagen til, at man så får en bedre stofskiftekondition, det er, at når vi får flere kapillærer, så kan vi få flere røde blodlegemer og dermed mere ilt ned til musklerne, som så kan diffunderes ud til mitokondrierne. Og når vi så samtidig også får flere og større mitokondrier, så øger vi også cellernes evne til at producere, ATP og opretholde energiproduktion under arbejde. Og den anden træningsform, som jeg benytter mig af, det er intervaltræning, og altså træning, der veksler mellem lav eller moderat, og så en høj intensitet. Og den er både anaerob og aerob, og derfor så er den også både aerobe og anaerobe effekter. Og det skyldes, at når man er i den lave eller moderate intense fase, så er kroppen tilstrækkeligt med ilt, og så derfor er den aerob, hvorimod at når man er i den højintense fase, så er der ikke tilstrækkeligt med ilt for at kunne dække arbejdet, og derfor så arbejder kroppen anaerobt. Og effekten af at udføre den her form for træning, det er, at kroppen nu skal tilpasse sig til den øgede intensitet, og det at man udsætter den for. Og effekten af det er både de samme effekter, som jeg nævnte før, altså med lavintense og den moderate træning, men derudover så træner man også kredsløbskonditionen, og det indbefatter, at den maksimale iltoptagelse den stiger, da der blandt andet kan øge vejrtrækningsfrekvensen og vejrtrækningsdybden, og dermed så kan man øge iltoptagelsen samt at man øger, slagvolumen, og altså den mængde blod, som hjertet kan pumpe ud per pulsslag, og på den måde så kan man transportere endnu flere røde blodlegemer ud til kapillærerne. Sorry, der kom lige noget op. Og jeg har jo ud fra den teori, som jeg lige har nævnt, tilrettelagt en træning, der opfylder både en forbedring af konditionen og min løbepræstation. Jeg har trænet 2 til 3 gange om ugen, hvor den ene af mine træninger, det har været med skolen, hvor jeg hver gang har valgt at løbe med den moderate intensitet, og altså ikke i det høje tempo, og derved så har jeg opnået en aerob træning. Og den anden træning har været i form af en selvinitieret intervaltræning, eller løb med moderat høj intensitet. Og den tredje træning, det har været i form af et boldspil, som enten fodbold med venner, eller paddle med venner, og i den intensitet, som vi har dykket det i, så går det ind under intervaltræning, da det har været spillet med en veksel mellem høj intensitet og de her kortvarige intense dueller, og en mere moderat intensitet og længere spilletid. Og det her, det er et lille eksempel, når det skulle se ud en mandag, hvor jeg så laver intervalløb udenfor, laver cirka 5 minutters lund for at varme op, hvor jeg så har en forholdsvis lav puls, og så starter jeg så mine 8 intervaller, delt af 30 sekunder med høj intensitet, hvor at jeg har 180 til 195 pulsslag per minut, hedder det. Og så 90 sekunders mere lavintenst løb, hvor at jeg så falder ned på 140 til 150 pulsslag per minut. Og så er jeg så jogget 5 minutter af, for at komme af med mine affaldsstoffer, også ved en forholdsvis lav intensitet. Torsdag for eksempel kontinuerligt løb udenfor sammen med skolen. Vi har løbet cirka 6 km. Det har taget cirka 30 minutter. Vi har løbet med en pace på 5 minutter per kilometer cirka. Og en puls så på 160-170 pulsslag per minut. Og så nogle gange har vi så jogget af. Det kan godt være, at vi har glemt det et par gange. Og så lørdag har vi så noget paddeltennis sammen med nogle venner, hvor jeg så har spillet en time eller halvanden timers paddle, og det er så intervaller af 90 sekunder, hvor at det kan så svinge en lille smule, men fra 140 til 180 pulsslag per minut, og så 30 sekunders pause, hvor at pointet så er blevet spillet færdigt, og hvis jeg så
lander på 160 pulsslag i minuttet, så er det fordi, at det har været en hård, intens duel, og dermed så er der noget iltgæld, som man skal betale tilbage, og derfor så har du stadigvæk en meget høj puls. Ja, og så mine resultater. Vi har benyttet os af en startende Cooper-test og en afsluttende Cooper-test for at se på den udvikling, der er foretaget af elevens kondital på baggrund af forløbet. Og i mit tilfælde, der havde jeg først et kondital på 40, imens jeg afsluttede forløbet med et kondital på 45. Og det er altså en stigning på 12,5%, og jeg derved rykket mig fra et kondital, der ligger under middel for min aldersgruppe, til et kondital, der er middel for min aldersgruppe. Og det kan umiddelbart forklares ud fra den træning, som jeg har benyttet mig af, og altså den teori, som jeg har nævnt. Man kunne blandt andet postulere, at den her stigning, det er i form af, at jeg har fået en større slagvolumen, jeg har øget min mængde af kapillærer og størrelsen af kapillærer, øget mængden af mine kapillærer, jeg har øget mængden og størrelsen af mine mitokondrier, så man kunne ligesom postulere, at jeg har forbedret min kredsløbskondition og min stofskiftekondition, og det kunne være en af måderne at forklare det på, det kunne man postulere i hvert fald. Dog så kan man også argumentere for, at der befinder sig et par fejlkilder ved det at udføre en indirekte test, da der er flere faktorer, der spiller ind i, hvordan præstationen i testen ser ud lige præcis den dag. Der er blandt andet søvn den nat, kost den dag, hvornår på dagen den udføres osv. Der er mange ting, der spiller ind i forhold til, hvordan du præsterer. Det er ikke blot din kondition. Ja, og så konklusion. Som sagt, så har jeg set en forbedring på mit kondital på 12,5% og en generelt forbedret præstation, og derfor også opnået min mål, og jeg kan allerede mærke nu, fordi at jeg fortsat løber, jeg løber meget sammen med min bror, at jeg sikkert kunne klare det endnu bedre på en konditest, eller på en Cooper-test, hvis jeg skulle udføre den i dag. Til gengæld, så vil jeg en anden gang, hvis jeg skulle lave det her træningsforløb, så vil jeg skrue en anelse mere ned for min restitutionsproces efter den startende uge. Den startende uge var lidt hårdt, og derfor så restituerede jeg også ret meget. Men jeg føler, at det kunne have forbedret min udvikling yderligere. Årsagen til, at jeg så har haft lidt svært ved at skrue ned for restitutionsmængden, det er fordi, at der har været meget skole, der er meget arbejde, der er meget tid, man gerne vil bruge sammen med vennerne, og det gør, at det kan være udfordrende at føre sådan en progressiv belastning i form af at træne hyppigere. Og afsluttende, så vil jeg gerne nævne, at jeg virkelig har nyt træningsprojektet, og de effekter, der medfølger. Jeg føler, at jeg gradvist kommer tilbage til den kondition, som jeg engang havde, og at jeg siden træningsprojektet har følt mig mere afstresset og generelt har haft en bedre trivsel og et bedre velvære. Yes, og til den her træningsopgave, og især til min teori, så har jeg brugt, min bror han læser medicin, så har jeg brugt en biokemibog, blandt andet til at forklare noget omkring leveren og hvorfor man går over til aerobt arbejde. Så har jeg brugt B-forbedret idræt, som er den bog, som jeg har på B-niveau, og så har jeg brugt C-forbedret idræt, som er den, vi har brugt over i skolen, og det, som vi har fået som lektie. Yes.